Book 2 23 23 At lære fremmedsprog. Hvor har du lært spansk? Kan du også portugisisk? Ja. Og jeg kan også lidt italiensk. Jeg synes, du taler rigtig godt. Sprogene ligner hinanden ret meget. Jeg kan sagtens forstå dem. Men at tale og skrive er svært. Jeg laver stadigvæk mange fejl. Vær sød altid at rette mig. Din udtale er ret god. Du har lidt accent. Man kan høre, hvor du kommer fra. Hvad er dit modersmål? Går du på et sprogkursus? Hvilket lærebogssystem bruger du? Jeg ved ikke lige, hvad det hedder. Jeg kan ikke huske titlen. Det har jeg glemt.